Jeg hedder Bea. Jeg skal fortælle lidt om, at jeg har været på Jesusvejen og gør lidt reklame for det. Og jeg synes, det er et utroligt spændende kursus, fordi at man får lov til at udfordre sig selv igennem nogle praktiske eksperimenter, hvor man er i en gruppe sammen med nogle andre, og så får man nogle forskellige udfordringer, som man skal omsætte i sit eget liv. Og jeg vil fortælle jer lidt om en oplevelse, jeg havde. Vi fik en udfordring. Jeg tror, det var noget med, at man skulle være ekstraordinær gavmild. Og så skal man jo finde ud af, hvad betyder det for mig? For nogen betyder det at give penge. Måske kan det betyde noget at give din tid eller noget andet. For mig fandt jeg ud af, at det betød det, at jeg skulle give noget til et menneske, mens jeg så dem i øjnene. Fordi at, jeg har ikke så svært ved at støtte noget, men jeg har svært ved at kigge folk i øjnene, mens jeg giver dem noget. Så det var min udfordring. Så jeg tænkte, hvor går jeg hen og møder en, der har brug for min hjælp? Jeg bor uden for byen, så det var sådan, jeg må nok prøve at finde en hjemløs. Og så gik jeg et par dage, var det faktisk kun inden, at vi skulle mødes igen. Og så går jeg ind på hovedbanen og skulle nå toget. Og så kommer jeg forbi en, der står og sælger hus forbi. Og så tænkte jeg bare, det er ham. Ham skal jeg snakke med. Jeg havde ikke nogen penge, men jeg nåede ikke mit tog og så videre, men jeg gik hen og snakkede med ham, og vi fik en fantastisk snak, og han fortalte om sit liv, og jeg fortalte, at jeg var ikke så vant til at snakke med hjemløse, og vi fik bare en rigtig god snak, og han havde faktisk 60 års fødselsdag, så jeg endte med at sige, nu går jeg hen og hæver nogle penge, og så må du købe dig en fødselsdagsgave, og han var så glad og taknemmelig og spurgte, om han måtte give mig et kram. Og det var rigtig dejligt, men det var en kæmpe læring for mig, fordi at det, der skete, det var, at Gud han faktisk viste mig igennem det her møde med ham manden, at hvordan hans menneskesyn er, at vi alle sammen er lige for Gud, uanset vores omstændigheder. Så han har brugt den her situation til at vise mig noget omkring mennesker, og jeg synes, det er noget, jeg stadigvæk tænker meget over, at møde alle mennesker i øjenhøjde, fordi vi er lige meget værd. Så det var bare en lille historie fra min Jesusvejen. Nu må du melde dig, og så må du få dine egne erfaringer med, hvordan du kan omsætte din tro til handling igennem handlinger.